skal den skrantende magister full av støv og snus tobak søge op i lærdomskister efter alskens pølsesnak. Vi vil efter bunden lede i vår værtsti fulde glas. Der bor visdom, der bor glæde, alt det andet er kun fjas. Lad en streng tage tyffe tro, men det hele helvede. Og slå kors for sig og gru, når han hører nogen le. Tror I, at han ikke læsker sig, når han bliver tør og hed? Jo, jo, de profane væsker glider ganske artig ned. Blot metoden er forskellig, her indtager vi vores hus. Han som dertil er for heldig, pimper hjemme i sit hus, svirer inden lugtede.